Hej alle sammen og velkommen her til Black Rock Mountain. Vi er nået til Clash Challenge. Vi har klaret Normal Mode. Nu skal vi lige prøve at se, hvad Clash Challenge går ud på. Det er Major Hunter. Okay. Og det var ham der summoner en hel masse stof. Hvad får vi? Quick Shot. Godt så. Special Hunter deck. Der får jeg ikke lov til selv at lave mit eget deck. Så jeg må bare håbe på, at der rent faktisk er noget, jeg kan bruge for noget. Enslaving Dwarves. Det kan jeg godt forholde mig til. Your hand is empty. Okay. The beast. Nej, dig vil jeg godt, fordi du skal ikke smide sådan ud. Der skal jeg kaste på noget andet. Åh, oh, Strikethorn Tiger. Lige der rimelig beast deck. Ah, intern. Nå, det var ikke min tur. Godt så. Hey! Ja, det er stadigvæk. Put a minion. Ja, det står stadig sammen her. Oh my god. Okay, det er meget random. Fuck det. Fuck dig. Asehul. En 7-6'er. Nå, det er alle, er det ikke? Jeg var bare heldig med, at jeg rent faktisk ikke angreb ham. Oh fuck. Okay. Kan jeg gøre 4 skade på den? Ja, hvad nakker du? Ah, pis. Okay. Ah, ew. Dumme mug. Ej, den har et liv. Fuck det. Ah, så skulle den af. Nej, det gjorde jeg. Ew. Ah, der var endnu en hyæne. No! Okay, er der heldig? Er der lidt for heldig? Nå, en quick shot. Okay. Lad os lige nakke dig. Der er sådan en lille træls i længden. Og deal 3 der med til dig. Ah, okay. Så fik vi også lige set den animation. Nu står vi rimelig lige igen. Lad os se om jeg ikke kan få noget ordentligt ud. Oh, fuck. Er det ikke en beast? Jo, oh, det er en beast. King Quash. Nice. Dark Island. Ah, der var den anden. Oh, fuck dig. Okay, du trader. Godt så. I think I'm in trouble. Don't think this is very good. Oh, rock and roll. Rogues to it. Ja, der er ret meget skade lige nu. Arcane shot. Så hvordan gør vi bedst det her? Jeg er nødt til at fyre min arcane shot over på dig. Og hvis du så nakker ham. Og du nakker ham. Og du nakker ham. Og du nakker ham. Og vi skyder ham i fjeset. Så er vi vist rimelig med igen. Nej, det kan vi godt. Nej! Okay. Fuck you. Nej, det er ikke fair det der. Fuck det. Jeg er død. Jeg kan ikke gøre noget, som jeg ikke kan. Nej.
En gang med Livok. Fuck det. Fuck det, vi prøver lige igen. Hvorfor skulle han lige nøjagtigt få Baron Geddon? Fuck dig. Damn it. Try one more time. Du vil godt lige have nogle ordentlige dwarves den her gang. Eller ikke nogle ordentlige dwarves, noget ordentligt godt du smider ud. Pretty please. Rexha versus the Grim Guzzler. Nå, oh, ja, Godzilla er. Let the hunt begin. Nu kan vi ikke få Godzilla ud. Okay. Er det mig eller dig, der starter? Det er dig. Godt så. Hvorfor bruger du ikke en hero power første runde? Ah, come on! Jeg vil også godt have noget ordentligt. Corehound. Okay, jeg... Nå, jeg fik noget, jeg synes nok. What the fuck? Lad os bare gå fucking face. Og se hvad han gør, om han trader eller hvad han gør. Force Tank Max, og jeg får en webspinner. Tak for ingenting. Er jeg bare død? Jeg tror, jeg er bare død. Vi skal godt prøve. Nu kan computeren fucker op. Endnu en web... Ej, come on! Nå, det gjorde computeren ikke. Ew, ew. Hvorfor får jeg små 1-1'er, og du får 7-7'er med alt muligt lort? Det synes jeg ikke helt i orden. Come on, game. Pretty please. Det er lidt træls for de her class challenge. Det er sådan set, det er rent random, jo. Altså, jeg får ikke lov til at ændre noget som helst. Det eneste, jeg kan ændre ved, det er min mulligan. Let the hunt begin. Jeg får 1-1'er ud, og han får... Han får 7'er og 8'er og... Ja, hey, der er også en liste Hounsie. Okay. Lad os se. Kom så. Og så han så får han så flere, hvis jeg angriber den. Det er jo ikke godt. Jo, for jeg kan dræbe den med den her. Så kommer der ikke flere af dem, vel? Nej, godt. Elite Tauren Chieftain. I can kill that. Mike, nej, jeg er god i det her matchup. Oh, peace. Ej, jeg kunne have... Fuck! Dumt. Jeg kunne bare have smidt en Lister Hounds ud i stedet for, det tænkte jeg ikke lige på. Det var fandme dumt. Nej, lad være med det der! Hvad starter du? Ej, 2 executes. Og lige hold op. Jeg kunne så meget have vundet, eller det ved jeg ikke engang om hvad. Jo, det kunne jeg nok, fordi de der hyæner, de var blevet voldsomt store. Fail TNT. What the fuck?
Du er useless. Du kan godt bruges til noget, faktisk. Kan du ikke? Jo. Du gør sådan der. Så skal jeg bare... Tre creatures og et shot thingy. Åh, ja, tak for det. Ja, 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 det er fint. Det kan jeg godt leve med. I can live with that. Det var det, jeg skulle have gjort for lidt siden. Dej, sådan der. Sådan. Tak for det. Og der fik vi quick shot, yes. Det tog lidt længere tid, end det burde tage. Lad os se, hvad jeg gemmer der så. Det er den der Dragon's Breath thingy, som jeg ikke tror er specielt god, men det er måske alligevel. Nu må vi se. Hvad Mage Challenge går ud på? Og det er så mod ham her igen. Lad os se, om det bare er, om han holder sig til rent legendaries. Okay. Er det ligesom Hunter Challenge i Naxxramas? Det er ren Unstable Portal, ligesom Hunter Challenge var rent de der små spiders, webspinners. Ja, det er det. Okay. Så det er også bare en gang, en stor gang RNG. Og hvis du ikke ved, hvad RNG står for, så er det Random Number Generator. Det betyder, at det er helt tilfældigt, hvad der kommer til at ske. Ah, imp. Der er så bare skade ved os. Ew. Oh, come on. Who let him into the arena? Prepare to face me. Ah, Milhouse. Milhouse. Hey, hey, det er lige her gratis nu. Ja, yeah, nice. Fedt. Tak for det, Milhouse. Det er fandme i orden. Lad os se, hvad vi får ud af vores bonus. Sådan der. Åh, Milhouse Manor Storm. Har han spells? Det tror jeg faktisk ikke, han har. Og vi kan da... Sådan der. Back from his latest fishing trip. Nat Bagel, okay. Nat Bagel. Det kan vi godt leve med, hvis det er det eneste, du smider ud. Åh nej, okay, han smider den der ud også. Unstable portals. Lad os se, hvad vi får ud af den. Ah, en drage. Jeg skal også gerne snakke med mig ikke snakke ud til, når der kommer de store legendaries. Har du en træer? Nej, der har du ikke. Godt så. Det var en god Milhouse Manderstorm, du lige kom med der, kammerat. Det var vi rigtig glade for. Det var det, yes. Tak for det. Sådan der. Go, det var... Det er også rent tilfældigt, men det gik. Det var Clash Challenges. Så er der kun det rigtig, rigtig svære tilbage. Heroics. Det må vi se, hvornår jeg lige får tid til at klare på et tidspunkt, men jeg tror stille og roligt, jeg vil kravle i sengen igen. Det er stadig solen ikke engang stået op endnu. Ah, det er nogen, der vejser op, kan jeg se ud af vinduet. Vi ses en anden god gang. Bye bye.